Alright, lad os se, hvad vi har her. Der er skolen. Det er måske lige groft nok. Jeg ved ikke, om man skulle prøve en af de her huse i midten måske. Er det også voldsomt? Skulle vi bare prøve dem egentlig? Jeg tror faktisk bare, vi går direkte ned efter dem. Så lad os gå ned lige her. Lad os se. Hvis min mand han gad at dreje rundt. Okay, min mand han... Jeg kan ikke dreje rundt med min mand. Okay, min mand han flyver den helt anden vej. Jeg kan ikke styre min mand. Men er det en update? Hallo? Jeg kan ikke... What? Hallo? Okay. Se, det er fucking mærkeligt, men... Okay. What? Fair play. Fair play. Og er der nogen omkring mig? Jeg kan ikke se nogen som helst overhovedet. Nå, men cool. Det var slet ikke det, jeg prøvede på, men det virkede da sådan på en måde. Fordi jeg tror, det kan også være, at der allerede er folk, der er kommet hernede, fordi den fløj forbi 40. Så det bliver sjovt at se. Nå, men lad os bare prøve at se, hvad vi kan få ud af det her. Gå simpelthen ovenpå til at starte med. Jamen, okay. Jeg har aldrig været her før, faktisk. Det er faktisk første gang, jeg spawner her, så jeg aner ikke, hvorfor man skal hinanden. Det er simpelthen her på den anden side. Ja, det var da godt lige nogen, der kunne fortælle mig. Okay. Lidt bandages, så der har højst ikke været nogen herinde, så de nok taget det der. M16, give me that shit. Så lad os se, hvor er safe zonen er. Den er vi inde i. Intet problem der. Så det er sådan set fint nok. Okay. Jamen, så er det jo egentlig bare om at få lootet det lort her. Se om vi kan ligesom få gjort en Uzi. Jeg gider ikke engang tage den op. Jeg magter ikke engang at bruge Uzi. Den er fucking shit. Det er helt vildt. Lad os gå hen i stedet for... Ikke noget der. Okay. Hvad er her? Tactical stock, men den er M416, fuck sake. Så den kan jeg ikke bruge herinde. Er der backpack? I'll take it, I'll take it. Okay. Og ikke noget herinde, så lad os gå videre til den. Lad os egentlig bare hoppe videre til næste hus. Jeg har en gun. Det er sådan set fint nok. Burde være i stand til at kunne nakke nogen, hvis jeg ser dem først i hvert fald. Hvilket jeg ikke gør særlig tit. Men altså, ja. Heller ikke noget andet. Okay, jeg kunne have gået ind her, men fuck sake. Men der var slet ikke noget her på noget. Ikke hvad jeg ved af faktisk. Fuck, lad os bare løbe videre. Der er sikkert... der er en bil lige derovre. Den, jeg ved ikke, det må være random spawn. Det skal være random spawn. Så den kan vi altid tage, hvis det er... Eller virker den overhovedet? Det ser ikke engang ud til, den virker. Fuck sake. Det finder vi ud af. Men jeg er sådan set også inde i safe zone, så det er ikke fordi, det gør så forfærdeligt meget. Så lad os prøve at gå herhen. Der var også en backpack, men der er også kun level 1. Der ligger en quick draw mag. Ja, yeah, hvorfor ikke? Her er en shotgun choke, tager vi faktisk lige hurtigt med. Fordi hvis vi finder en shotty, så kunne det være rimelig lækkert. Og det her det er udgangen, så der er ikke noget der. Og heller ikke noget herinde. Fuck sake, come on. Jeg kan godt lige bruge lidt mere, bare en lille smule mere loot. Hvis de ikke vil have noget imod at give mig det. Var jeg herinde og kigge før egentlig? Det var jeg sikkert. Lad os prøve at gå ovenpå. Og det er en military vest. Giv mig that shit. Og en AK også. Se, det var i hvert fald noget lækkert. Rigtig lækkert loot vi fandt her. Og også selvfølgelig quick draw mag til den AK boy her. Se hvor hurtigt den reloader. Let's fucking go. Okay, så det er faktisk lidt sindssygt loot vi har nu. Nu er det sådan her, hvor jeg bliver bange, fordi normalt vil jeg bare sige, nå fuck it, jeg har ikke så godt loot, så hvis jeg dør, så er det lige meget. Nu er det altså det punkt, hvor jeg sådan siger, okay, hvis jeg rent faktisk dør her med det loot her, så er det lidt fucked, men ja. Lad os gå videre til næste hus, fordi der er ikke mere herinde. Vi kan lige tage den her ved siden af hurtigt. Jeg ved stadig, om det er en bil derovre. Det ser det altså ikke ud til at være. Eller det er selvfølgelig en bil, men den virker nok ikke. Min og Mikose energy drink, though, I'll take it. Det eneste, jeg synes, jeg mangler, det er bare en helmet og lidt scopes. Og så er vi faktisk en rigtig godt gearet allerede fra starten af, så det er rigtig lækkert. Herinde har vi en shotty. Tager man den, eller beholder man M16? Jeg tror, vi tager shottyen, I'm sorry. Men jeg kan rigtig godt lide en shotty. Og jeg synes, jeg bryder mig ikke om meget om M16 A4, eller hvad fanden den hedder. Jeg kan bedre lide, fordi den ikke har fuld auto, så skal jeg lige være den almindelige. Så jeg tror faktisk bare, vi skifter den her. Og så fører vi et choke på os. Så vi kan ramme lidt bedre. Er det en level 2 backpack? Det er det i hvert fald. Så den snupper vi.
Og her har vi en Scar L. Fuck, hvad sker der, man? Får man bare sådan... Nogle games, så finder du ikke en skid. Og så andre games, så har jeg bare sådan... Nu er jeg bare Shotty, M16, Scar L, AK, hele lortet. What the fuck? Og level 3 og 2 military vesters. Det er jo sådan rimelig vildt. Men fair play. Altså, jeg klarer ikke. Det gør jeg ikke. Jeg klarer kun, når jeg går ind i næste game, og så ikke finder en skid loot, og så tænker man sådan, okay, men hvordan fandt jeg så meget loot i den her kamp her, eller det her game her. Lad os prøve at gå videre. Hvis jeg kan hoppe op. Tak. Oh shit. Der er nogen. Tæt på os. Fuck sake. Hvor kom den nade derfra? Det vil jeg gerne vide. Fuck et chok jeg fik. Well fuck. Ah shit. Så det er rigtig scary, fordi han ved hvor jeg er, og jeg aner ikke hvor han er. Jeg har no fucking clue hvor han er. Var det ham jeg kan høre om på? Jeg følte jeg kunne høre en løb der. Fuck, der var han. Et chok jeg fik. Oh shit, der er faktisk ikke noget healing udover bandage. Shit, please, han havde noget. First aid kit, painkiller, 2 times scope. Mange tank, faktisk. Vil jeg gerne lige give til ham. VSS havde han også. Han havde den bedre shotgun, den tror jeg faktisk lige at tage. Også. Jeg ved ikke om, hvad det må være ham så. Som der ligesom, ja, stod her. Okay, og et red dot sej, jeg tror lige så godt bare, jeg kan tage det. Okay, så lad os lave det gå herhen først. Lige at få healet op. Fucking hell, man. Et chok, jeg fik. Så det var ham. Og han lidt sig helt ind på mig. Jeg skulle næsten have brugt min shotty. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne one-shotte ham. Men jeg kan ikke klare, at han ville pikke mig bare lige sådan der. Men fair nok. Så vi tager lidt painkillers. Og en shotgun choke. Får reloadet den her. Og jeg aner, jeg har ingen idé om der er flere her. Det er det der er så fucking scary. Havde han ikke en helmet? Han havde faktisk ikke en helmet, det har jeg heller ikke. Fuck. VSS'en tager jeg ikke, den er simpelthen for dårlig. Okay, men det er i hvert fald noget rimelig lækkert loot vi har her. Lad os sige det sådan. Så han var fandme herinde. Har han været herinde så? Han har nok været hen og kigge i hvert fald, jeg var. Det var sgu da en level 1 back. Nej. Hvad var det for en backpack det der? Level 1 kun her. Shit. Han var her. Jeg synes simpelthen, at jeg skulle høre ham. Han gav faktisk sin position væk, fordi ellers havde jeg ikke søgt. Ville have haft ikke nogen som helst idé overhovedet, hvis han ikke havde lavet larmhop. Så det takker jeg ham for. For ellers så var jeg ikke klar på, at han peakede mig der. Lidt flaske ud til min AK. I'll take it. Fucking hell, man. Alright. Jeg har egentlig ikke sat mine settings ned, så derfor jeg har det lag. Sorry. Ups. Det skulle være bedre. Level 3 backpack. Nice. Og en gascan. Burde man gå over til de andre hus, eller burde man egentlig bare blive her? Fordi det er sådan set, vi ved, at safe zone er. Den kommer over mod os. Så der er ikke rigtig nogen grund til at tage nogle chancer. Og jeg skal også fucking meget pisse. Shit. Kan jeg blive stående her? Kan jeg tælle mig at blive stående her? Jeg føler i hvert fald faktisk bare det smarteste at blive stående her og vente på at safe zone kommer ned til os, og så move efter det. Så det tror jeg, vi gør. Næste safe zone kommer her, og vi er stadig inde i den faktisk, men den kommer til at gå rigtig langt væk fra os bagefter. Og den lander sgu nok et eller andet sted hernede omkring. Så spørgsmålet er, om man skal move, eller man egentlig bare vil vente. Jeg føler sådan set godt, at vi bare kan vente igen. Det er lidt risky måske. Men hellere det, end at vi sat, så vi lige pludselig ud i det åbne, eller så et eller andet sted her, så vil vi bare knippe fra ind i det hus her. Jeg føler, det er det, vi gør. Bare venter her. Oh shit, jeg kan høre en tæt på. Han kommer nok herop. Eller er han hernede?
Han er heroppe, tror jeg. Ja, han er herinde, tror jeg. Han er her. Vi ses. Fuck. Jeg kunne ikke høre. Shit, noget loot han havde. Fucking hell. Fuck mig. 8x scope også. Jeg tror lige, jeg tager det i hvert fald med mig. Et chok jeg fik. Fordi jeg kunne ikke høre ham ordentligt, fordi der begyndte at komme... der kom skud ud fra, så jeg var sådan... Eller ikke skud, hvad hedder det? Der kom det der... Ja, redstone selvfølgelig. Så jeg anede ikke, hvornår han kom. Men et chok, jeg fik, da lige pludselig åbnede døren. Okay. Så vi har lidt sites til. Jeg tror faktisk, jeg vil have et red... Vil jeg have et red dot site, jamen ikke? Det er faktisk et godt spørgsmål. Er det nu, jeg skal begynde at tage Skylen i stedet for shotgunnen? Eller skal man beholde den? Og han havde heller ikke nogen helmet der, som vi kan se. Så jeg har ikke fået en eneste helmet endnu. Men hey, vi har en fed hue. I'll take it. Fuck. Det er faktisk irriterende. Så jeg aner ikke, hvorfor jeg har så meget lag, seriøst, mand. Jeg sætter lige graphics ned. For fanden har jeg så meget lag? Det var da mega træls. Stadigvæk. The fuck sker der? Nå, der er nok en eller anden bug eller sådan noget. Der er faktisk uploadet meget lag her på det seneste PUBG. Jeg aner ikke, om der er flere i nærheden. Men om jeg skal tage den skal her. Jeg tror, jeg holder mig til shotgun. Det gør jeg altså. Lad os se. Så safe zone kommer her selvfølgelig. Så vi bliver bare stående og ser, hvad den siger til det. Også fordi, at det sådan lagger mega meget. Det kører i hvert fald ikke med særlig mange FPS. Kører kun med 40 op i venstre hjørne, kan jeg se. Det er faktisk mega sådan. Jeg aner ikke lige, hvad der sker. Jeg prøver lige at lukke nogle ting ned her på min computer. Stadig lidt træls. Men okay. I'll take it. 2 kills indtil videre. Næsten top 30. Decent game indtil videre. Sådan regardless, hvad der end sker. Fremover, men stadigvæk. Fuck det altså. Jeg ved ikke med jer, men jeg fucking hader. Jeg tror lige, jeg vender med at snakke til den er væk. Som jeg prøvede at sige. Når man sidder sådan her, og man bare kan høre der en tæt, hvor man ikke rigtig ved sådan helt, hvor de kommer fra. Specielt når man er i solo også, så er det så fucking creepy at spille. Seriøst, jeg kender ikke noget, der er mere creepy end det her, fordi han kunne have kommet nogen som helst om der. Det var kun fordi han ikke peakede med det samme, når han åbnede døren, fordi lige så han lige åbnede døren, så vendte han lige et sekund med at gå frem og sådan noget, så jeg var klar på, at han kom, men hvis han bare var gået ind med det samme, så havde jeg ikke sikkert, at jeg havde fået ham. Selvfølgelig det havde jeg så, fordi at han ikke havde nogen helmet til at beskytte sig mod min shotgun, men stadigvæk, det kunne have gået meget galt, det der. Lad os bare sige det sådan. Men det medkit der var noget rigtig lækkert loot faktisk. Jeg har så godt loot, at jeg kunne godt bruge en sniper, sådan en kar eller noget. 8x scope, det er også rimelig sindssygt. Men til en AK, det kan i hvert fald vise sig at blive sindssygt på et eller andet tidspunkt, sikkert. Nå, men igen. Jeg kan jo skyde lidt rundt omkring, og det er selvfølgelig også klart, at safe zone bliver mindre og mindre nu her. Men jeg venter som sagt med at se, hvad den siger til det. Hvis den spawner hernede eller en sted, altså så er jeg fucked. Så skal jeg ned og finde en bil fra nogen eller sådan noget, fordi ellers så kommer jeg ikke uskat fra det i hvert fald. Og det er sådan lidt irriterende, men må vi se lige her om 10 sekunders tid, når den kommer. Og jeg kan ikke høre nogen sådan tæt på mig, faktisk. Jeg har ikke hørt nogen løbe rundt eller sådan noget. Så jeg tror så godt som jeg ved, at jeg er sådan nogenlunde alene her på farmen. Det kan også være, at der var en, der står ligesom mig, bare venter på safe zone. Selvfølgelig også en mulighed. Jeg har spændt at se. Okay, here we go. Fuck. Ja, som forventet. Den kom helt hernede. Den kom ikke bare sådan lige her. Den var sådan helt hernede. Hvilket vil sige, at jeg er sådan set fucked. Ligegyldigt hvad jeg vælger at gøre. Specielt når jeg også har læg, hvilket faktisk er pænt fucking træls. Okay. Og jeg aner ikke, om der er nogen bil i nærheden. Så det er lidt noget lort. Sidder der en eller anden herinde? Det ved jeg ikke, om der gør. Det gør der ikke. Så hvad gør vi? Hvad gør vi egentlig? Er der et bilspawn et eller andet sted? Så det her det er godt at have Sims med, fordi han kender rigtig mange bilspawns. Og det er også rigtig godt at have en fucking helmet, skal jeg lige sige. Så jeg kan ikke se nogen biler overhovedet.
Og som sagt, så kører jeg med 40 fps. Så yay. Fucking vigtigt, mand. Så hvordan kan det være, at jeg ikke har fundet en helmet? Har de sat sådan drop raten ned på helmets eller sådan noget? Jeg synes altid, jeg finder i hvert fald level 1 helmets. Der har i hvert fald været en herinde, kan jeg se. Jeg ved ikke, om han er gået endnu. Jeg bliver så meget overrasket, når jeg kommer herop. Nej, der står sgu ikke nogen. Så den her lag her, det, wow, fedt. Jeg aner ikke, hvad der sker. Jeg har aldrig haft så lav lag inde i PUBG før. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det er hjerteligt på, at det sætter ned på very low, men stadig, what the hell is going on? Det beklager jeg seriøst. Det er virkelig ked af, det ødelægger helt vildt. Helt sikkert optagelsen. Så det beklager jeg, men jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Seriøst, hvad fanden sker der? Jeg kigger ned, og så er det bare sådan, røg ned til 10 fps. Har aldrig oplevet det her i PUBG før, så der er sikkert et eller andet, der er gået helt galt. Men fuck it, det må vi leve med, for nu skal jeg ud og løbe. Og vi kommer til at løbe midt ud i det hele. Så fedt. Og jeg kan heller ikke se særlig meget, fordi at grafikken er sat helt ned. Så ja, nu har vi det mindste undskyldning til, når jeg taber. Så det var så meget derfor, slet ikke. Men ja, det er stadig rimelig træls. Og save zonen kommer her om 30 sekunder. Og ja, jeg tror faktisk ikke. Og jeg tror nok, jeg overlever, fordi jeg har healing til det. Men ja, det bliver svært. Er det en... Jeg satser på, at det er en bil deroppe, der virker. Jeg bliver nødt til at satse på det. Det kommer til. Hvis det ikke er en bil, der er deroppe, så er jeg fucked. Men jeg satser på det. Jeg kan ikke se det ordentligt på grund af graficsene. Så vidt jeg kan se, så er det ikke en bil, der virker. Fuck. Please sig, der holder lanternen. Det gør der heller ikke. Fuck. Vi kan ikke dø til safe zone i sådan en game her. Are you kidding me? Og den lag her også. Oh my god. Og safe zone kommer her. Den skader bare 5 milliarder. Og jeg skal over broen, så jeg skal faktisk herover på den her side. Og der står så meget en af bridge camper eller sådan noget. Og den lag jeg også. Jeg køber 20 fps. Hvad sker der? Jeg aner ikke, hvad der sker. Sorry, men jeg kan ikke svare på, hvad der sker. Så ja. Se en fantastisk afslutning på et ellers faktisk meget godt game. Så det. Jeg tror dog heldigvis lige præcis, jeg kan nå det. Faktisk ligegyldigt hvad. Men prøv at se det her. 10 fps, what the fuck is going on? Seriøst? Men lad mig lige prøve det her. Ja, det hjælper ikke særlig meget. Jeg prøvede lige at ændre til windowed mode. Og jeg er stadig fucked. Nej, for at se hvor meget den skader. Og jeg skal løbe igen med det samme. Jeg kan jo ikke gøre noget. Jeg kan ikke gøre noget som helst. Og der bliver skudt efter mig nu også. Og jeg aner ikke hvorfra. Mest af alt fordi jeg sådan, ja, fedt. Så vi afslutter spillet på, at jeg får 20 fps, og jeg ikke kan nå safe zonen. Så det var simpelthen, det er nok den første omgang bullshit nogensinde. Seriøst, er der nogen, så er der sådan en video i kommentarfeltet. Er der nogen af jer, der kan svare mig på, om jeg har oplevet det her før? Jeg har aldrig oplevet det lignende. Det var fucking mærkeligt. Fordi normalt så er jeg nede på medium, når jeg optager, og så kører jeg altid med 100 cirka fps, hvilket er mere end rigeligt. Og nu jeg kørte 20 fps very low. Jeg har aldrig nogensinde oplevet en lignende. Så det var træls et andet sted. Jeg har det sådan lidt okay. Havde vi noget alligevel? Det tror jeg faktisk vi havde, fordi jeg havde et medkit. Men altså vi var blevet skudt af. Man kan sådan sige, at jeg blev skudt af ham der ligegyldigt hvad. Som i game var nok dødt alligevel. Lidt uheldig med safe zone, men sådan er det. Stadig et nogenlunde game. Jeg tænker, det er godt nok til at opleve. Det finder jeg ud af. Hvis I ser den her video, så er det fordi, jeg vurderer, det er godt nok til at opleve. Hvis ikke, ja, så ser jeg heller ikke, at jeg sidder og siger det her. What the fuck er penge overhovedet? Nå, anyways. Yes, ja. Tak for det alle sammen. Wow, ja. Sorry, hvis I virker lidt tilt. Men ja. Jeg skal nok lige have mig en seriøs snak med enten computeren eller PUBG. Det ved jeg ikke. I hvert fald, hvis jeg har oplevet noget med det her, så må I meget gerne skrive ned i kommentarfeltet. Fordi det var godt nok fucking irriterende. Der sagde det, det føles dejligt bare at sige fucking nogle gange, når man er tilt.
Spark noget lort. Sådan der. Let's go, baby. Jeg er i godt humør igen. Tusind tak fordi I smager sammen. I må have det godt. Og fuck PUBG.